prøv at fortælle lidt om de udfordringer, I har haft ved at lave det her spilsted om til måske bare noget, der ligner start. Eller er det det? Jamen, det er jo en fabrikshal, vi har skulle lave om til et koncerthus. Et venue, som kan spille rigtig mange mennesker op med rigtig god lyd, med kolde drikkevarer. Og, det har været en kæmpe opgave. Vi har fyldt 2.500 kvadratmeter tæpper på væggene for at styre lyden. Vi har fyldt 200 meter lydabsorbent op i loftet for at gøre det roligt herinde. Altså, vi har arbejdet på det i rigtig mange måneder herinde, kan man sige. Og det er en svær hal, fordi efterklangstiden, altså den tid lyden er om at bevæge sig i rummet, er rigtig lang. Og derfor har vi beklædt hele hallen med scenetæpper, som I kan se rundt her. Og derudover så har vi også hængt de gummimembraner op, som I kan se nok. Det er et akustiksystem, der hedder Q-tubes, og der har vi hængt 6 styks af 25 meter i loftet, og en del flere på 7 meter på bagvæggen. Det skulle gerne være med til ligesom at forkorte efterklangstiden og akustikken i rummet, så meget, at man ligesom når ned på et niveau, som er koncert. Og som I kan høre, så er scenen i fuld gang med at sætte scenen op til i morgendagens koncert. Så det er enormt spændende, og det lykkes rigtig, rigtig godt for os. Vi har fået et rigtig godt resultat ud fra de værktøjer, vi har at arbejde med, synes jeg. Du snakker om gulvet før. Er der nogle problemer i betongulvet der, eller? Ja, altså det er den sidste flade, som vi ikke har gjort noget ved herinde. Det er gulvet. Og vi har et kæmpe stort betongulv, som giver rigtig meget. Men på den anden side, så kommer der 2600 mennesker og stiller sig på det i morgen. Så de bryder de lydbølger, og så skulle det rigtig gerne give et fint studie. Hvad med hensyn til scenen? Har I gjort jer nogen? Er der nogen udfordringer ved den, eller? Der er nogle rigtig store udfordringer. Vi har en scene her, som er lavet fuldstændig om. Normalt så skal man bruge 10 meters frihøjde for at sætte sådan en scene her. Herinde der har vi 7 meter. Så det er en fuldstændig specialdesignet løsning til lige præcis det her rum her. Og i virkeligheden så er det en løsning, som der er rigtig mange mennesker, der har arbejdet lang tid på for at få DC til at godkende, fordi de normalt spiller på en højere side. Men det er lykkedes rigtig godt, og vi har haft et stærkt samarbejde med det scenefirma og Chile, som bevæger scenen. Lige om lidt så kører de ringen op, hvor det forskellige lys og lyd så videre skal sidde. Så begynder det lige så stille at tage sin form. Og det er faktisk det, der skal til. Så har vi bygget en lille scene på delsalens bredde og helt op til loftet. Og så har vi fyldt næsten 2.000 ampere strøm ind i bygningen også, og 3.000 liter øl. Og det er det, der skal til. Så kør det. Nu ved jeg, at betongulvet derinde har også været lidt af en udfordring, men hvordan er det med det? Jamen, betongulvet er en udfordring, og det er lofterne sådan set også, men når publikum først er inde, så tager de jo en stor del af lyden fra gulvet. Så jeg vælger at sige, at det er en fordel af betongulvet, fordi vi i byggeprocessen, når vi skal lave det her, kan bakke lastbilerne ind. Vi kan køre med truk alle steder, vi skal ikke være bange for at rise på gulvet, og derfor er det sjovere at lave koncerter, og lettere at lave koncerter sådan et sted som her, hvor der ikke er badmintonstreger og volleyballbaner og alt muligt andet, vi skal tage hensyn til efterfølgende. Nu ved jeg, at Tim Christensen har været syg i et lille stykke tid her til de sidste par koncerter der. Ja. Hvordan har det gået med det? Hvordan? Ja, det har gået super godt. Han er på højkant og i topform. Og i går aftes startede de så deres tur lidt forsinket i Fredericia. Og anmeldelserne i dag er jo 6 stjerner i GAFA og 4 stjerner i Ekstrabladet. Og for at få 4 stjerner i Ekstrabladet, så skal man altså levere noget af det ypperste herhjemme. Og det må man sige, det har gjort. Så meldingen er, at de er i topform. Turmanageren er glad. Tim og drengene er fuldstændig i topform. Klar til at lægge panderne. Så får vi. Må jeg lige hurtigt høre, er der store forventninger til i aften? Ja, det er der. Bedre at stå med. Er det lang tid siden, I har købt billetter? Jeg købte dem i november måned, så jeg har ventet længe. Okay. Så jeg glæder mig rigtig meget. God fornøjelse. Nu, hvor lang tid siden er det, du har købt billetter?
Jeg købte den faktisk, over Facebook, fordi at der var totalt udsolgt. Ja. Så jeg var heldig at få skaffet to billetter. Hvornår gjorde du det? 3 uger til siden. Okay. Hvad er forventningerne til i aften? De er høje. Jeg har min buddy med, og det bliver det store, det her. Opvarmningsbane, der starter om lidt. Ja. Prøv at fortælle lidt om det. Ja, jeg kender dem faktisk ikke særlig godt. Historien er den, at Dizzy Miss Lizzy har indgået et sponsorat med Royal Unibrew. Og Royal Unibrew har en stor database af bands, som de hjælper på vej. Nye opkommende spændende bands. Og Dizzy har selv valgt, hvem der skulle spille support her, hvor de bor. Det er et band, der hedder The Boy That Got Away. Og jeg var inde og tjekke dem ud her for 14 dage siden, da vi fik at vide, at det var dem, der blev sat på. Og de lyder altså rigtig, rigtig fedt også. De har virkelig noget at byde på, så det er jo bare glæde, at skal også se frem til. Nu kunne jeg forestille mig, at I har brugt en lidt penge på alt det her stof og loftdæmpning og så videre. Ja. Hvad med fremtiden? Det er svært at spore. Vi har jo en koncert mere her den 15. maj med Dark Side of the Opera, som det hedder, som er Queen Machine og Pink Floyd Project samme aften på samme scene. Mange af tingene, vi har købt ind her, de bliver hængende, scenen bliver stående, fordi der ikke er så lang tid til. Så der er lavet rigtig store investeringer i den første koncert her, men investeringer, som vi selvfølgelig forventer, vi kommer igen på det lange løb, måske inden for de næste 3, 4, 5 år.